være forberedt, være gearet op, være slappet af, og så videre. Og uanset hvad I skal lave, så tror jeg på, at det et eller andet sted er nogle af de samme ting, der gør sig gældende. Er det rigtigt? Ja. Måske skal man ikke sidde og læse hele natten før en eksamen. Hvad mindre selvfølgelig man ikke har fået startet, så kan det godt være, at det rent faktisk ikke. Godt, lad os tage det her. I starten, og lad os så få danskerne afsted. De har en fantastisk... Ligger herovre. De første 10 tag, det går så stærkt på den danske båd. Der er gået 3 tag, og der ser vi, at på kanadierne, der har de allerede taget et halvt luftkast. Det er... Danskerne fik en fantastisk start. Ja, det der sker her, det er, som sagt, jeg siger, fuld skrald fra starten af. Vi starter med den her spur, som jeg siger. Og det er det her med, at hvis vi lige kan give den lidt gas fra starten af, det sker der ikke noget ved. Bare vi sørger for at komme ned i tempo ret hurtigt efter starten. Og fordelen med at komme lidt hurtigere afsted, det er jo det der med, så kan man lige få den her fornemmelse af, at det er lidt nemmere at se konkurrenterne, og lige få det her psykologiske overskud. Det kan man godt tænke sig, at det er fordelen, ikke? Jeg skal også lige sige, vi er ikke de eneste, der har den her strategi, vel, men så vi laver nogle gange noget starttræning for at komme hurtigere afsted. Men så sidder Thomas Ebert deroppe på spidsen, og vi ser ham lige i billedet her om lidt. Heroppe, han er lidt svær at se, men det han har en lille boks siddende ned mellem sine fødder, hvor han kan se, hvad kadence vi ligger i. Og vi skal helst ned omkring kadence 39 midt på banen. Og vi starter ud i 52, ikke? Og han siger jo så 48, 44, 42. Og når han så siger 39, så ved vi, så nu skal vi ikke længere ned, nu skal vi prøve at holde tempoet her. Og han når aldrig sin 39. Han siger, på det her tidspunkt, så siger han, ja! Ved hvad det betyder? Det betyder, okay drenge, vi er ikke helt nede i 39, men lad os bare lige holde den her, fordi det kører faktisk rigtig godt. De kunne knap et halvt sekund efter danskerne. Thomas Ebert, han tager lige bestik af dem. Det er nogen, vi også skal medregne voldsomt Canada, fordi de er altså trænet af den gamle guldmager Bent Jensen fra Danmark, der har ført den danske letvægts 4 til et hav af medaljer. De vil gå ud i Canada og prøve at stresse danskerne. De vil holde på dem. Bent han kender Bent Jensen altså vel at mærke. Han kender præcis Bent Franser, letvægts 4'ernes træners taktik til punkt og prikke. De to har nærmest lært hinanden op. Var der nogen af jer, der hørte efter her? Ja. Altså vores gamle guldtræner Bent Jensen, som jo har været med helt fra starten, helt op til 2004, han tog til Canada for at blive træner for deres olympiske 4. Og han kan jo selvfølgelig nogle ting, Bent Jensen der, både teknisk og motivationsmæssigt osv. Men kan I så forestille det der med, at jeg sidder på min 4 med vores gamle træners hold ved siden af, og så ligger de helt op på siden af os, ikke? Og tænker, fuck, hvad laver de deroppe, ikke? Det var da os, der skulle vinde det her løb, og hvor gode er de blevet, og hvad har de at skyde med til sidst og alt sådan noget. Det er jo hårdt nok allerede for os her. Kan I følge de tanker, der kommer i gang? Det gælder om, det er at holde fokus på vores egen opgave. Det er her, vi kan gøre en forskel. Vi kan ikke gøre noget ved, hvad de andre gør. Vi kan gøre noget ved os selv. Så det gælder om, og det er det der med at holde os til strategien, ro optimalt, sørge for at få nogle lange sejtag, udnytte hinandens kræfter optimalt. Det må faktisk ikke være rigtig hårdt på det her tidspunkt. Det bliver det først til allersidst. Og det vi så har gjort her på 1000 meter, det er at sige, det er her, hvor vi begynder at have lidt ondt af os selv, det er her, hvor vi begynder at sige, det er lidt, der begynder det altså at være langt hjem. Der siger Ebert lige 1000, og så skal vi rykke fra. Og der sætter de voldsomt fra Canada. Canada har måske stresset danskerne, eller prøvet at stresse danskerne lige en tak for meget, givet den lidt for meget på den anden 500 meter, og det betaler de altså prisen for nu. Vi snakker Danmark i front med en længde, og de ligger et tag højere. Der er lige præcis sket det, som vi havde håbet på. Danskerne har kontrolleret løbet fra starten, og så sætter de tryk på her efter 1000 meter. Det er igen den tredje 500 meter, der er så afgørende. Vi har set det i finale på finale her på Eurosport, både i går og i dag. Den tredje 500 meter er ofte afgørende. Thomas Ebert, Morten Jørgensen, Mads Kruse Andersen og Eskil Ebbesen viser stor form her. Det er en magtdemonstration fra danskernes side. Jeg siger, trykket virker ikke også, og vi får rykket fri af feltet. Jeg kan bare huske, at jeg ligger og kigger ned på dem og tænker, hold kæft, mand, ikke? Og jeg tænker, vi vinder. Er det en god eller dårlig tanke? Dårlig tanke, fordi at den kan tage fokus væk fra koncentrationen. Jeg bøjer mig i dyb respekt for det mandskab her. De har kun haft den konstellation her i 1,5 måned, og de går ud og dominerer det, som om at de aldrig har lavet andet end at ligge forrest i sådan et felt her. Morten Jørgensen, han er 23 år. Han roer som en på, det ved jeg ikke, 35. Og her i billedet... Ja, 35, så ved du, hvor længe man skal have været i gang for at blive rigtig god, ikke?
Men det der med, at man tænker, den er hjemme, det skal man bare ikke gøre. Altså blive ved med at kæmpe lige til målstregen. Alt kan ske. Være realistisk omkring det og holde fokus lige til det sidste. Det tror jeg på kan gøre forskellen. Og det er også det, vi gør. Og i mellemtiden, vi ved aldrig, hvad de andre har i baghovedet. Vel? Altså, polakkerne sætter ind med dødsspurt. De kommer tættere og tættere på. I mellemtiden så er Thomas Enevold op. 2. Vi går op i vores spurt. Vi rykker ikke fra. Men vi holder afstanden til mig selv. Nu gælder det bare om at holde fast det sidste minut, som er så vigtigt. Godt ud, danskerne. Der kommer de røde bøjer. Kom nu, Danmark. Hele vejen hjem. Kom nu. De holder dem med en længde Polen. Danskerne buller ned mod målstregen, hvor de olympiske guldmedaljer hænger og venter på dem. Danskerne kan lugte guldet. Danskerne kan smage guldet. Nu skal det være. Kom så, buller. Det her, med mindre der sker et uheld, så kan det ikke gå galt, Søren. Den skal hjem, den skal hjem. Hele vejen, hele vejen. Kom nu. 20-tag, 20-tag. Det er ufatteligt godt roligt, det danskerne har vist. Det er en magtdemonstration, det her, at man i en olympisk finale kan ligge og føre med den hele længde. Og nu er der kun ganske få tag tilbage. Kom nu, drenge, kom nu, drenge. Før guldfireren igen kan kalde sig olympiske mestre. De gentager triumfen fra Athen i 2004. Mine damer og herrer, guldfireren for Danmark er olympiske mestre. Det er vi målstregen.